Rita og Dellekaj. Ja. Kan I sige noget anderledes her på scenen? Har Dino lært at sige andet end var? Hvem var det? Nej. Nej, det er noget nyt op på taget. Ja, Rita og Dino. Og Dellekaj for hår. Hvad? Hvem siger det? Nej, det er min naturlighed. Nej, det er sådan noget op på taget, det er noget. Taget. Nå, på taget. Børn, kan I se noget nyt op på taget? En vandkanon. Det er nemlig en stor fed vandpistol. Nå. Her til sidst i showet, der skal vi altså op, og så skal vi lege vandkamp. Vandkamp. Vandkamp! Yeah. Og for at komme derop, så skal man bruge en nøgle. Nå. Dellekaj, hit med nøglen. Ja, den henter. Altså, hvad for noget? Dellekaj. Til sidst i showet, Ja. der skal vi derop, og Ja. der skal vi lege vandkamp. Vandkamp. Vandkamp! Ja. Og der skal vi altså bruge en nøgle. Nå, så den nøgle. Ja, den nøgle. Den har jeg ikke. Hvad? Du skulle lege med nøglen. Ja, og det gjorde jeg faktisk også. Først så holdt jeg øje med den med det ene øje, Ja, du var heldig. og så holdt jeg øje med den med det andet øje. Dellekaj. Men så blev jeg altså lidt søvnig. Og så tog jeg en lur på det ene øje, og en lur på det andet øje. Ej, Dellekaj, faldt du i søvn? Ja, Børn, kan man holde øje, mens man sover? undskyld. Ja, Ja, det så var ikke hvor så er nøglen nu? det er et godt spørgsmål. Bare jeg vidste, Hugo. Er den der? Nej. Det der. Eller er den der måske? Nej. Nej. Altså, Lilja, har du spist den? Nej. Hugo, har du spist den? Ja, jeg blev lidt... Nej, det er altså ikke mig. Nå. Rita, har du spist den? Nej, jeg har slet ikke set den. Hvorfor den? Nej. Dino, kom lige herhen. Kom lige herhen, du. Har du spist nøglen? Må jeg se? Nej! Hvad var det, Dino havde spist? Det er da nøglen! Ja, Ej, hvor fjollet. Dino. Nå, Hugo og Dino, gå I bare ud bagved. Så, Nej, vi hænger nøglen lige herovre. god idé. Yes. Jeg hænger den godt, Rita. Ja, og Dellekaj, nu Ja. går Hugo, Dino og jeg ud og klæder sig ud. Ja. Og så skal du holde rigtig godt med nøglen imens. Ja, det kan jeg godt. Ja. Og så kan du også lige holde øje med ham der, Jesper Ged. Jesper Ged? Ja, han er overalt på plakaterne til Hugo Show, men han er ikke dukket op endnu. Nej, han har det med at gemme sig den der rot. Præcis. Nå. Så derfor skal du holde øje med ham. Altså alene? Yes. Altså, okay, jeg skal lige... Så jeg skal både holde øje med Jesper Ged, og så skal jeg holde øje med nogen. På samme tid! Kan man godt det? Nej, det tror jeg faktisk heller ikke, man kan. Nej, Eva! Jeg har... Hvis nu I holder øje med Jesper Ged, så holder jeg øje med nøglen. Så, jeg siger det gang. Holder jeg øje med nøglen. Jeg siger bare til, når I ser Jesper Ged. Hvad råber I sådan for? Ja. Det er Jesper Ged, og så... Stille. Så lister jeg mig ind på Jesper Ged. Liste. Så er der lige haps. Nej. Hvor er den henne nu? Derovre. Så prøver vi at se, om vi kan fange den derovre. Liste. Hop! Nej. Nej, hvor er den henne? Altså, er den nogen bagved? Nå. Spændende. Nu må vi se, om den er omme bagved. Ja, goddag, jeg leder efter Jesper Ged. Jesper Ged! Nej, nej! Ej, det sprøjte mig i øjnene! Nej! Nej, det sprøjte... Nej! Ej, jeg kan...
Ej, jeg kan slet ingenting se. Hugo, Rita. Det er nu, jeg kan ikke se, når jeg har brug for hjælp. Ja. Vi kommer nu. Kommer I nu? Nej, hvor dejligt. Hvor er I? Jeg er mellem buske og træer. Jeg fletter et frø, og jeg plukker et bær. Kjolen er formet som blomster, fordi Jeg jeg er et blomsterpige. Kom og klæd dig ud. Kom så klap med halserne. Kom og klæd dig ud. Nå, Rita. Hallo? Kom og klæd dig ud. Hvis jeg var dig, ville jeg til sig ud som piger. Hvis jeg var dig, ville jeg klæde sig ud som Lille. Var vi ikke mega gode og fine? Hvis jeg var dig, ville jeg hjælpe Delle Kaj. Denne kan jeg ikke bare fin. Men jeg kan ikke se noget. Jesper Ged kom herind og skød mig i øjnene med en vandpistol. Jeg havde ellers vand. Det er derfor, jeg altid bruger løgpulver i mine frikadeller. Kom Jesper Ged herind. Ja, og han sprøjtede mig lige i øjnene. Delle Kaj. Hvor er nøglen henne? Det kan jeg jo ikke se, Hugo, fordi Jesper Ged kom ind og sprøjtede mig lige i øjnene. Det får Jesper Ged betalt. Nej, Hugo, jeg kan ikke se noget. Jeg kunne godt bruge dig hjem til at kunne se igen. Skal jeg hjælpe dig? Kan du det? Ja, fordi jeg kan helbrede dig. Nå. Det er fordi, jeg har set til piratshowet, at Viljas gule blomsterpigekjole kan gøre ulækker gode igen. Nå, for den. Ja, så du skal lige sætte mig klar. Ja. Og så klapper jeg, og så burde der komme en melodi. Ja. Er du klar? Ja. Og hvad sker der? Hjælp det! Nej, ikke en disse! Jeg kan ikke se noget! Ja, det er også bare en maskine. Kom her. Så, ja, jo, tak. Sådan der. Det var rart. Nu kan jeg godt se noget igen. Tak for det, Hugo. Hugo, jeg har lige opdaget noget mega forfærdeligt. Hvad? Nøglen er væk. Hvad? Er nøglen væk? Nøglen er væk. Nå. Det er godt betalt. Nej, det kommer her afsted. Jeg kan Jesper Ged ikke være bekendt med børn. Nej. Så. Er det Jesper Ged, der har taget nøglen? Det er for dårligt, og han skød mig lige i øjnene med sin varmepistol. En til dig, Rita. Ja, og så til mig. En til dig, Dino. Yes, og så til mig. Hvad laver du, Dino? Ja, her. Har du den? Au. Og en til Derlikaj. Så en til mig. Nej, hvad? Ja. Hvad med mig? Ja, der var ikke flere. Nå, Men bare rolig. Vi skal nok beskytte dig. perfekt. Jeg keder mig. Det gør jeg også. Kan vi ikke synge nogle mega gode sange, mens vi venter? Jo, det er en god idé, Hugo. Så børn, når jeg siger, hvem er byens bedste rev, så skal I råbe Rita så højt I kan. Vi prøver lige en gang. Hvem er byens bedste rev? Rita! Og lige en gang til endnu højere. Hvem er byens bedste rev? Når jeg danser gennem gaden, er der altid nogen efter mig. Tror de, jeg skal din snor, men skal jeg ikke nej. Kalder mig en vovse, men jeg er ikke noget kæledyr. Klap i jeres hænder, så er vi ude på eventyr. Og jeg har på plads
det gør jeg altså ikke, Hugo. Og så skal vi klappe. Så kommer der en rap. Klap til alle læber. Alle papegøjer. Okay. Laver alle streger. Og papegøjer. Hold op. Her spusens jungle. Ja. Fyrer vi den af. Okay. Og danser hele natten. Jeg vil eneste dag. Der er masser af musik. Ja. Og billedbong og trummer. Oh, Der ja. er ingen, der forstiller. Og det er det dig. Her trummer. Jeg aber og vær. Jo. Vi er de bedste som gæst. Ja. Og der er vi gæster. Det er vores ABC. Let's go. For det er skat og det stiger. Vi er så forældre. Det er skat og det stiger. Hold op. For det er skat og det stiger. Vi er alle sammen mega højt. For det er skat og det stiger. Hold der. Giv det selv en kæmpe stor hånd. Wow. Nå, Hugo, Greta og Dino. Nu skal I dække mig op. Ja. Venner. Nå ja, vi skal holde vagt, ja. Jesper Gade. Jesper Gade er der. Ja, skyd. Altså ikke på mig, på Jesper. Vi rammer ham nu, venner. Ja, nu skyd ham. Jeg rammer ham nu, venner. Jeg rammer ham nu. Jeg rammer ham nu. Altså, vi skal jo skyde ham. Hvad laver du her, Jesper? Nej. To, en. Nej. Nej! Jeg rammer Jesper. Ja, du rammer mig, Hugo! Stop! Du rammer Hugo, jeg som herre, mand. Jeg går aldrig i bad, nemlig. Nej. Det er nok det, vi kalder et vådeskud, ikke? Nej, det kalder man skyde bællegej lige i hovedet skud. Du kan jo ikke se noget. Ja, men Wow! holy moly, Dellekaj! Hvad nu? Dellekaj! Jeg kan ikke se noget. Jesper Gede har en ordentlig stor vandkanon. Nej! Hvad gør vi, Hugo? Ja. Og det der side, venner. Ja, så søger vi i dækken. Nej, hvorfor bliver jeg stadig våd? Okay. Jeg tror, vi er okay. Åh, den der side. Den anden side, ja. Så. Hej, nej. Nej. Jamen, nej. Nej. Så holdt vi. Nu bliver jeg jo helt våd, Hugo. Ja, Dellekaj. Ja. Ja, men det får Jesper Gede ikke ordentligt betalt, nej. Hvorfor? Ja, fordi han sprøjter vand på os. Ja, og på mig. Det var mig, han sprøjtede på, og det var faktisk også mig, dig og Dino og Hugo sprøjtede vand på. Hvad? Jeg er helt våd. Ja, det kan godt tage fejl af dig, Jesper Gede. I ligner faktisk ret meget hinanden. Ja. Men, Nej, det gør vi ikke. ja. Nej, Men, ved du hvad? nej. Jeg stiller mig lige i dækning. Gå over til børnene, Ja. Dellekaj. Nej, men ja, så bliver vi ikke våde. Så synes jeg, at vi skal stå herovre. Hov, undskyld. Venner, Ja? har I fuldstændig glemt, at Jesper Gede har nøglelinjer til taget? Ja. Nej. Skal jeg tage regnsprækker på? Nu bliver det vådt. Nej. Nej. Vi spiller vand i vejret. Jeg må gerne slappe af. Ja. Så synger vi igen. Vandkamp, vandkamp, vandkamp. Ja. Oh ja. Vandkamp, vandkamp, ja. Ja, giv lige os alle en kæmpe hånd. Og Hugo, nu fik du din vandkamp. Ja. Og Rita, nu fik jeg spaget med i et Hugo-show. Ja, og du fik vand. Og det skal jeg da lige lov for. Og mig som hader vand, det er derfor, jeg aldrig vasker hænder, når jeg har været på toilettet. Nej.
Og så mangler vi... Det gør jeg heller ikke, Delle Kaj. Det er meget normalt. Nå, men nu mangler vi altså kun én ting. Ja. For det her. Det er en rumtårne med rød og sodavand. Nej, vi mangler bedste venner. Åh ja! Op og stå alle sammen! Her en at bygge hule med. Så kigger vi til siderne. Og så må vi samle vores bedste venner. Så synger vi mega højt. Vi kan godt gå højere. For vi er. Det skal være højere endnu. For vi er. Sådan. Så skal vi alle klappe i takt. Oh yeah. Bam, bam, bam. Det kan godt gøre højere endnu. Bedste. En gang til, vi er. Åh ja, dig og mig og dig og mig. Kan I synge højere, for vi er. Ja, ja. En gang til. Og sidste gang. Delle Kaj. Giv lige os her en kæmpe hånd. Og nu skal I særligt ned igen. Ja, fordi nu mangler vi kun én ting. Ja, vi skal hunger. Sit. Ja, sidder her. Det var godt. Nu skal I høre godt efter. Lige om 5 bananer, så kommer vi ud og giver rigtig krammer. Vil I gerne have det? Ja! Men det er lynkrammer, så alle mod alle. Okay? Jeg er helt for sig selv. Nå, kom lige her. Vi skal ud og spille Super Mario. Hej hej alle sammen. Hej, hej. Det er så nice. Nej, for bare det er en skål på lidt på sjov. Mens vi går